Hver gang sommeren kommer, gerne sidst i maj, napper jeg min cykel, og jeg kører min vej. Ud i Ishøj, ud og se naturens skue, for det er her, jeg bor, mig kan de ikke kue. Højlandskvæget står og gungler abet om, tyren skuler skævt til lille pusselanker, og den røde port fra jægerkroens dage sender tanker til det fjerne østens tage. Ho, ho, sat der stod en jord, nu løb den hurtig bort. Kære Ishøj, her er fingerkyste fremvej ved store Vejlebro. Der ser jeg hejren stå i duel med fluefiskefangersnøren. Og nu blander duften sig med tang og tjære. Forud ligger havnen, alle sejlers ære. Og arken suveræn, hvor er den altså pæn? Kære Ishøj, her er fingerkysset fra mig. Hjem fra stranden i den lune sommervind, Kærbo ligger stille der i gadekæret. Her ser lidt gråt ud, det er på trods af vejret. Og den nye kirke, det er godt nok blæret. Løstergårdens lange skygger dukker frem. Åh, hvor er jeg glad i Ishøj, har jeg hjemme. Vi der bor her styrest. Vi er nu på vej til Lolland, til en campingplads, der hedder Guldborg. Og grunden til, at vi er det, det er, at jeg for et par år siden opdagede, at det at holde ferie og weekender i en campingvogn er en rigtig, rigtig god idé for seniorer. Der skete nemlig det, at jeg blev syg og ikke kan tåle at flyve, og det var jeg næsten lige ved at gå i panik over. Jeg havde aldrig nogensinde camperet før i mit liv. Så det var selvfølgelig med spænding, at jeg ligesom gik ind i eksperimentet. Men jeg sprang ud i det med begge ben, og jeg købte en campingvogn med 4 sovepladser og fortelt. Grunden til, at jeg skulle have 4 sovepladser, det var fordi, jeg er godt nok alene, men jeg vil gerne have mine børnebørn med ud. Men det der med at købe en ny campingvogn, det var så nok en dumhed. Fordi sådan en campingvogn er meget, meget dyr. Og man kan faktisk i princippet få en brugt campingvogn med fortelt og med udstyr. Jamen, han har sagt næsten alt udstyr for stedet mellem 25.000 og 30.000, hvor jeg måtte slippe i hvert fald det tredobbelte. Så det gør jeg aldrig mere, når jeg engang skal have den udskiftet. Men så begik jeg egentlig heller ikke flere dumheder, fordi resten viste sig at være sand lykke for mig. Det første år kørte jeg Danmark rundt med min campingvogn. Jeg var altid ikke så god til at bakke. Og det var det, der fik mig til at syntes, at jeg nok skulle ligge fast et sted. Og det sted, jeg kom til at ligge fast, det var Guldborg. Fordi det er en utrolig dejlig campingplads. Jeg vil godt prøve lige at gå lidt ind i, hvad sådan en campingvogn og hvad sådan en ferieform koster. Jeg har jo ligesom alle andre seniorer begrænsede midler, det har de fleste i hvert fald. Så hvis vi nu ser på, hvad det koster mig at campere. Jeg begynder sæsonen sidst i marts, og jeg slutter sidst i oktober. Det er 7 måneder. Og når jeg ligger fast, så er prisen for min standplads 5.000 kroner, inklusiv miljøafgift. Jeg har kigget på mange campingvogne, siden jeg købte min campingvogn, og den ser vi, når vi når frem til Guldborg.
Og 25-30.000, så er man ærligt talt, det er rigtig, rigtig godt. Det, det så derudover koster, det er 5.000 til en standplads, ca. 1.000 kroner til et træk, ca. 400 kroner om året i vægtafgift og ca. 1.500 kroner i forsikring. Den kunne nok egentlig godt komme længere ned. Men jeg har ikke rigtig været ude at undersøge markedet endnu, for jeg har sådan set været godt tilfreds. Når året så er gået, så skal jeg betale el. Jeg har nemlig både rindende vand via en elmotor. Jeg har varme via gas. Jeg har toilet, og jeg har lys i vognen. Og med alle de ting, jeg nogle gange har, så bliver det en 600-700 kroner, når sæsonen ligesom er overstået. Men hvis man vælger ikke at ligge fast, så vil en pris på 55 kroner være normalt i Kongeriget Danmark, på de campingpladser, der er her, per næse, per overnatning, plus el. Nu er der jo ingen, der siger, at Guldborg er det bedste i hele verden, men det er det ærligt talt for mig. Jeg er meget glad for at være der. Men man kan gå ind på de forskellige turistkontorer, og de er rigt forsynet med både lokalbrosyrer til området og campingbrosyrer. Og der kan man også få det campingpas, som følger kalenderåret, som skal til, for at man må ligge på en campingplads. Når så sæsonen er slut, så kan man forskellige steder i Danmark vælge at lade sin campingvogn opbevare. Det koster fra omkring 500 til 1500 kroner. Jeg har valgt at lade min stå nede på Guldborg, og det koster så 500 kroner. Men med de priser, jeg har nævnt her, så er jeg bestemt også kørende, og jeg er rigtig, rigtig godt kørende. Så kan man så spekulere på, hvorfor jeg har valgt Guldborg. Jamen, det er der egentlig også en årsag til. Guldborg ligger et sted, nemlig på Lolland, i nærheden af Falster, som er meget populær blandt turisterne. Og jeg vil altså ikke ligge i en plovfur et eller andet sted, mutters alene. Jeg vil ligge et sted, hvor der sker noget, hvor der er sjovt at være. Og det er der, hvor turisterne kommer. Man kan være helt sikker på, at der er masser af tiltag. Og hver weekend, så er jeg altså turist, der hvor jeg tager hen. Og så nyder jeg godt af alle de ting, som området har fundet på til turister. En anden ting, som også er meget praktisk, det er, at når man har mange turister, så er områdets ansvarlige, nemlig amt og kommune, nødt til at foretage en renovering af området, en naturgenopretning, hvis tingene slides ned. For turisterne kommer altså ikke, hvor der er grimt. De der stønnende lyde, man kan høre om fra bagsiden, det er min hund, som nu synes, det snart er på tide, at vi er fremme. Bilka ser lidt gråt ud, det er på trods af vejret. Så er der også nogen, som siger, jamen det er da dyrt at køre helt ned til Lolland hver weekend. Ja, det er det. Det koster 1.500 kroner frem og tilbage. Og der er en time og kvarters kørsel. Men hvis jeg kigger på Ishøj og de campingpladser, der ligger udenom, så vil der være omkring en time, uanset hvilken campingplads jeg kører til. Og så vil jeg altså gerne til Guldborg. Godt eller dårligt ryd. Guldborg er en hyggelig campingplads på flere måder. Det er en gammel frugtplantage, og alle træerne er der endnu. Så sidegevinsten er, at hver eneste efterår, så kan vi gå rundt og plukke alle de frugter, vi vil, ganske gratis. Spise dem, tilberede dem eller tage dem med hjem. Så er der også nogle mennesker, der siger, jamen, du er jo alene. Er du ikke bange for at ligge i en campingvogn alene? Nej, man skal nok lede længe efter et sted, der er så trygt og godt at være, som på en campingplads. Fordi godt nok er der ikke den der joviale tone, folk imellem, som det var i gamle dage. Der er respekt for dem, der ligger ved siden af en. Men det ved jeg da fra mig selv, det kan jeg jo mærke,
Man holder jo lidt øje med hinanden. På Guldborg er der også en stor legeplads. Og den er jo en fordel for mig. Fordi når jeg kommer fredag eftermiddag med mit barnbarn, så kan jeg være helt sikker på, at jeg ser hende ikke, før hun skal sove. Hun er enormt beskidt, meget sulten og meget træt. Og det er ikke altid, vi lige når at blive gjort rigtig rent. Vi når egentlig kun sådan helt for alvor at få børstet tænderne. Og så er det på hovedet i seng, så mødes vi dagen efter. Så er der også folk, der har svært at forstå. Svært ved at forstå, hvad jeg får tiden til at gå med. Jamen, jeg stiger jo nogle huller i luften en gang imellem, når vejret er så godt, at man egentlig ikke rigtig gider lave noget. Men ellers bruger jeg området rigtig meget. Der er meget kort til de forskellige byer. Det er små indrivende byer. Der er en masse aktiviteter. Og jeg har for eksempel fået en ny aktivitet, en ny hobby. Jeg er blevet stjernekigger. For når vi når til klokken 1 om natten, så ligger jeg et sted, hvor der ingen bylys er i nærheden. Og jeg har aldrig i mit liv set så mange stjerner på himlen, som jeg har set nede i Guldborg. På sådan en campingplads som Guldborg er, det er hverken et 5-stjernet hotel eller en 7-stjernet campingplads. Det er en ganske almindelig, lille, hyggelig campingplads. Der er nogle gode toiletforhold. Der er dejligt fælleskøkken, og det bruger jeg meget. Fordi jeg gider ikke have den lugte stegemad inde i min pæne campingvogn. Og der er også gode toiletter, men jeg har valgt at købe en campingvogn med toilet, fordi jeg er blevet så gammel, at jeg skal op om natten. Og jeg har ikke lyst til at være bare dunskvatter, så jeg bruger mit eget toilet om natten. Og det er efterhånden blevet en enkelt ting at tømme, selvom det måske ikke lyder altså alt for lækkert. Men alt det ser vi på, når vi kommer ned til Guldborg. En anden styrke ved den lille by, jeg har valgt, det er, at vi er tæt på skov og strand og op bundeland og en havn, hvor der hver morgen kommer fiskere ind med friske fisk og nystrøgende fjordrejer. Og det nyder vi meget, meget godt af. Sund og billig mad, og det smager jo helt formidabelt godt. På de fleste campingpladser er hunde velkommen, men de skal være i snor, og vi skal medbringe hundeposer til deres efterladenskaber. Og det er der jo ærligt talt ikke så forfærdeligt meget at sige til. En anden interesse, som jeg rigtig har fået gang i, efter jeg begyndte at campere, det er sådan noget som at lystfiske. På Lolland findes der rigtig mange put-and-take-steder. Og det koster omkring 100 kroner for en dag. Og så kan man fange ørreder, og hvad man ellers sætter ud i sådan en put-and-take. Og så kan man gå hjem og finde en gammel gryde frem, et låg og en sigte og noget savsmuld. Og så kan man selv ryge sine fisk. Det kan jeg i hvert fald finde ud af. Hvis man nu synes, at det lyder meget rosenrødt, det jeg sidder og fortæller, så vil jeg sige, at det er det ærligt talt også. Men der er en slange i det her paradis. Min slange er bare ikke så stor. Det er ikke engang en sno. Det er nærmest en regnorm. For man skal nemlig selv hente alt det vand, man skal bruge til sin campingvogn. Men der har jeg jo bare indrettet mig på en måde, så jeg har købt en vandkande med 15 liter vand. Det er, hvad jeg kan bære. Det er, hvad jeg magter. Og så går jeg to gange. Musita, nu siger du altså meget høje lyde. Og det samme vand bruger jeg så også til toilettet, som jeg giver nogle kemiske ting, så der hverken er lugt, eller jeg har nær sagt lyd. Og så er der nogle kemiske toiletter, hvor man hælder sit affaldsvand ud, og flere steder bliver man ikke engang konfronteret med resultatet.
Men nu synes jeg, at vi skal nyde den dejlige natur, som jo findes på vej herned. Om lidt kører vi over Farøbroerne, og det er nok noget af Danmarks allersmukkeste natur. Og når vi så når frem, så kan vi prøve at kigge lidt på campinglivets glæder. Ellers var vi sikkert alle sammen flyttet. Godt eller dårligt ry, Ishøj er overspud. Bedst på jord er, hvor vi bor, det her i Ishøj. Vi har det hele her, farver fra fjern og nær. Hav og himmel, jeg bliver svimmel i din vrimmel. Ishøj, du er Danmarks dejligst vang og vinge. Og det har du faktisk været temmelig længe. Bag skovens grønne lyd ligger min lille by. Født på ny som årets by, du kære Ishøj. Hver gang sommeren kommer, gerne sidst i maj, napper jeg min cykel, og jeg kører min vej. Ud i Ishøj, ud og se naturens skue, for det er her, jeg bor, mig kan de ikke kue. Højlandskvæget står og gungler ævet om. Skud og skæv til lige pusse langer. Og den røde port fra jægerkroens dage sender tanker til det fjerne østens tage. Ho, ho, sat der stod en jord. Nu løb den hurtig bort. Kære Ishøj, her er fingerkysset frem mig. Store vejle rød, der ser jeg hejren stå. I duel med flue, fiske, fanger og snøren. Og nu blander du...